Denne her video skal handle om, hvordan man beregner areal af punktmængder under grafer for funktioner. Så her har jeg funktionen f af x, eller grafen for funktionen f. Og hvis jeg vil beregne arealet af det grønne område her, jamen så skal jeg finde en stamfunktion store f til lille f, og så skal jeg beregne stamfunktionens værdi i den øvre grænse og i den nedre grænse a her. Og så skal jeg sige, store f af b minus store f af a, og det er så arealet af punktmængden. Og det er det, jeg vil vise her. Vi kan lige formulere det lidt mere stringent. På den her måde, at hvis vi har en funktion lille f, der er kontinueret og positiv, det vil sige, at grafen er sammenhængende og ligger over x-aksen i intervallet fra a til b, ja, så kan man beregne arealet af den her punktmængde, der ligger under grafen, over x-aksen og så mellem x lig med a og x lig med b. Den kan vi så beregne på den her måde, som det bestemte integral fra a til b af lille f af x. Og det bestemte integral er jo defineret på den her måde ved en stamfunktion til integranten. Det skriver man i differensklammer med nedre grænse a og øvre grænse b. Og det betyder jo bare, den her notation betyder jo bare stamfunktionens værdi i lille b minus stamfunktionens værdi i lille a. Og her er stamfunktionen store f af x altså en hvilken som helst stamfunktion til lille f. Der findes jo uendelig mange, ved vi, så vi skal altså bare finde en eller anden stamfunktion. Og her kommer så beviset for den sætning. Så vi starter med lige at huske på, hvad er nu arealfunktionen for en funktion. Så vi har altså en funktion f af x, og arealfunktionen betegner jo så arealet under grafen mellem a og x. Og vi har tidligere bevist en sætning, som siger, at arealfunktionen også er en stamfunktion til f af x. Så det er en helt bestemt stamfunktion, men det er jo bare en ud af uendelig mange stamfunktioner, og det vil være upraktisk, hvis vi hver gang skulle have fat i arealfunktionen. Det er mere praktisk, at vi bare kan tage fat i en hvilken som helst stamfunktion til funktionen. Så det gør vi her. Nu ser vi altså på store f af x, som er en vilkårlig stamfunktion til f af x. Vi ved fra en tidligere sætning, vi har bevist, at to stamfunktioner til en funktion afviger højst med en konstant. Og da vi nu har to stamfunktioner, store a af x og store f af x, så afviger de altså højst med en konstant. Det vil sige, at jeg kan skrive den ene stamfunktion a af x som den anden stamfunktion f af x plus en konstant k. Og lad os lige se på, hvad gælder der om stamfunktionens, om arealfunktionens værdi i lille a. Ja, her har jeg en figur, der illustrerer det. Arealfunktionen i lille a, jamen det er jo en punktmængde, der kun består af en linje, et linjestykke, og arealet af et linjestykke er jo 0. Så arealfunktionens værdi i a, den må være 0. Så det kan jeg jo lige skrive ned her, at arealfunktionens værdi i lille a, den kunne jeg jo så beregne som store f af lille a plus en konstant. Den må altså være 0. Jeg har simpelthen sat lille a ind her på x's plads, og så ved jeg, at det skal give 0. Fordi punktmængden her er et linjestykke, og arealet af et linjestykke er 0. Hvis så jeg trækker store f af a fra på begge sider af lighedstegnet, så jeg kan få isoleret k, ja, så står der, at konstanten k må altså være minus store f af a. Og hvis jeg så indsætter denne her værdi for k heroppe, så får jeg et nyt udtryk for arealfunktionen. Det gør jeg lige. Så står der nemlig, at arealfunktionen
værdi i x, det er store f af x plus konstanten. Men konstanten er jo minus store f af a, så plus minus, det giver minus store f af a. Sådan. Ja, så lad os lige se, hvad er det egentlig for et areal, vi søger? Det var jo arealet af punktmængden under grafen mellem a og b, men det er jo præcis arealfunktionens værdi i b. Det er jo sådan set den, vi søger. Og hvis jeg lige skal skrive det, så er det jo, at arealfunktionens værdi i b, ja, nu indsætter jeg her i det, jeg lige har fundet, det er så store f af b minus store f af a. Jeg har simpelthen indsat b her på x's plads, hernede. Så har jeg det. Så det søgte areal, det er altså det her. Så nu er jeg jo sådan set næsten færdig, fordi nu har jeg vist, at arealfunktionens værdi i b kan skrives som en hvilken som helst stamfunktionsværdi i b minus den samme stamfunktionsværdi i a. Og det er jo per definition, det er jo bare en anden måde at skrive integralet fra a til b af lille f af x dx. Den er jo netop defineret på den her måde som stamfunktionens værdi i den øvre grænse minus stamfunktionens værdi i den nedre grænse. Der gælder altså lighedstegn hele vejen, og det her, det var jo præcis det søgte areal. Og så er jeg faktisk færdig. Jeg kan lige rydde lidt op her. Og så kan jeg altså sige, jamen det jeg har fundet ud af nu, det er altså, at arealet under grafen, eller det jeg har bevist nu, det er, at arealet under grafen for funktionen f mellem x lige med a og x lige med b, kan altså beregnes som en hvilken som helst stamfunktionsværdi i b minus den samme stamfunktionsværdi i a. Og det kan jeg også skrive med integralnotation på den her måde.